Kroppen bliver bare glad. Man er måske træt, men man kan ikke mærke det. Pludselig så er billedet der, og man er bare glad. Det må jo være lykkepiller for mig. Så må vi simpelthen i gang og male. Nu. Fotografiet tager meget tid. Det fylder meget i min hverdag. Men jeg vil sige, det giver mig positiv energi, og det beriger mit liv. Så jeg vil betragte mig selv som et heldigt menneske. Altså, det ligner fantasy. Det er nogle vilde farver på det. Ja. Lysmaling, det foregår ved, at man stiller kamera på lang eksponeringstid, og så maler man med sin lommelygt eller almindelig lampe sin form på objektet. Og alt det bliver fanget i fotografiet. Den der, den er fed. Mine billeder må gerne have en kombination af skønhed og kant. Så er vi bare klar. Nu tager jeg en lille testshoot først. Du får så smukt et ansigt. 1, 2, 3. Det skal være nogle lag, sådan at beskueren kan lidt drømme sig ind i det, der sker. Nogle gange så laver jeg ret surrealistiske billeder. Andre gange så laver jeg helt igennem ren skønhed, altså at det bare skal være smukt. Jeg er ikke meget for overfladiske billeder. Det skal være noget, som har en dybde. Det er simpelthen bare så dejligt at have sådan et rum meget tæt på mit atelier. Før en shoot, så kan jeg bare gå derinde og lede rundt i hylder og i skuffer og se, om der er noget, der kan inspirere mig. Da jeg var lille, så var min mors hobbyrum det mest spændende sted, jeg kunne finde i huset. Og jeg var tit den der lille pige, der lavede ting og sager i stedet for at gå ud og lege. Jeg elskede simpelthen bare at producere. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, når jeg bliver stor, så skal jeg have noget af det samme, bare endnu større, endnu mere. Jeg er ofte på udkig efter noget enkelt, grafisk landskab, som fremhæver modellerne, ligesom en grusgrav, jeg fandt. Lige derovre, det kunne være spændende. Prøveskud her. Og så fedt. Lige her med nogle indadgående linjer. Det var bare de her ekstremt flotte grafiske former i landskabet, som jeg tænkte, at det kan give en flot abstraktion til mine billeder. Du skal stå lidt mere kravle fremad, og så bøje knæene lidt så mere. Ja, lige præcis. Flot, flot, flot. Så kigger du mod kameraet nu en gang. Det, der tit sker, når jeg er ude og fotografere, det er, at jeg glemmer tid og sted. Og det tror jeg er vigtigt som fotograf, at man har så fuldstændig fokus på det, man laver. Yes. Det kan være lidt lige meget, om man bliver våd i numsen. Forfængeligheden, den kommer på anden plads, når man er ude og fotografere. Fordi det er billedet, der gælder. Flot. Og flot, og lidt om med hagen nu. Ja, og så kigge. Flot, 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 flot. Jeg sætter knæene lidt mere ind til hinanden, lidt som den der pigestilling der.
Det er meget, meget sjældent, jeg ikke er tilfreds. Den fod, det står med der, den drejer den lige lidt som der. Og det er, fordi jeg kæmper. Jeg kæmper en kamp hver eneste gang, jeg er derude. Fordi jeg vil simpelthen bare, at det skal sidde i kassen. Og så til sidst, paf, så er den der. Og det er fantastisk at gå hjem med den følelse. Okay. Bare sidde sådan det der er meget fint. Du må gerne sidde med hænderne over hinanden. Ja, lige præcis. Flot, flot, flot. Selvfølgelig så går jo ikke altid alt som planlagt. Vejr kan spille ind, modellen kan spille ind, og ikke mindst det tekniske. Fan! Man skal være meget bevidst om i processen, at man skal nok nå sit mål. Det kan være, at det sker nogle ting undervejs, men det hele nok skal gå op i en højere enhed og ende op i et godt resultat. Smukt. Gud, smukt. Nogle gange så vil jeg faktisk sammenligne mig selv med Klods Hans. Dengang han skulle målvinde prinsessen, så fandt han en hel masse ting langs med vejen. Og i modsætning til sine brødre, så formåede han jo faktisk at vinde den her prinsesse, fordi han fokuserede ikke fuldt og helt på målet. Han fokuserede på processen. Den har jeg bare fundet i en bog, du. En bog, der hedder Ja til kreativitet.